Vi har været på studietur i Istanbul og vil videregive vores tanker om det næst vigtigste emne, mad. På dette billede, mixed meats. Maden er selvfølgelig anderledes end herhjemme. Tyrkere laver meget mad med kebab, som vi har erfaret. Det behager vores smagsløg. Kebab er det, tyrkerne er bedst kendt for. Her ser vi grillspyd med kebabkød. Der er også pomfritter og ris til. Der er selvfølgelig forskellige former af kebab. Der er noget, der hedder shish kebab, som består af lam eller oksekød på et grillspyd, hvor der er grøntsager indimellem. Nogle folk tror måske, at man kan blive syg af den, og at maden er farlig. Det er måske muligt, men det er ikke hent for os. Men der er en vis sandsynlighed for, at vi bare var heldige. Her ser vi nogle drenge spise dønerkebab. Dønerkebab er en pizza med kyllingekød, oksekød eller lammekød. Der er selvfølgelig også salat i. Hvad der er specielt ved denne dønerkebab er, at der også er små pomfritter i. Det er vi ikke vant til, men det smager godt. Dønerkebab er roterende grillet kød. Det bliver skåret ud i små stykker, som så ofte bliver proppet ned i en pizza eller rulle. De har også Coca-Cola. Man kan selvfølgelig få den lokale tyrkiske cola, men ingen af os vil drikke den. For vi drikker kun den ægte vare. Endnu et billede af noget af det mad, vi spiste på en tyrkisk restaurant. Den her ret er kylling shish kebab med pomfritter, bulgur og grønt som tilbehør. De fleste steder vi spiste, kommer de med en slags appetizer, hvor blandt andet hummus indgår. Og resten ved vi faktisk ikke hvad er, men det kunne spises, mens man ventede på sin mad. Der bliver også serveret brød og noget dyppelse, så man kan enten putte det på brødet eller dyppe sit brød ned i dyppelsen. Den del af Istanbul, vi var i, er selvfølgelig meget turistpræget. Her kan man se nogle rejer stegt i smør, som man kunne få som forret. Det var en meget normal forret, som var på menuen næsten alle steder. Det her er en dessert på en restaurant, som serverede både traditionel tyrkisk mad og mexicansk mad. Her ser vi en kokosnødspudding med noget hvidt drys ovenpå, som muligvis er kokos. En blanding af det tyrkiske kebab og mexicanske taco. Endnu et tegn på, at det mad vi fik var meget turistpræget. Her er traditionelle hot wings. Det er ikke umiddelbart tyrkisk mad, men maden i den bydel af Istanbul, vi befandt os i, er højst sandsynligt ikke repræsentativt for hele Istanbul eller Tyrkiet for den sags skyld. For at få et komplet indtryk, er det nok bedst, at folk ser ud i små landsbyer og private hjem. Der findes en masse forskellige slags kød og fisk i Istanbul, men vi støtter dog ikke på svinekød. Det er heller ikke sært, da størstedelen af tyrkerne er muslimer og spiser derfor ikke svinekød. Men selvom alkohol også er imod tyrkernes tro, er der intet problem i at skaffe øl, så bare roligt.